sidste år, der var kvindefodbold, det var mega nice. Sidste år, pigerne, de var så lækre herovre. Der var bare ikke noget at gøre. Og vi stod herovre i 3 døgn bare for at give kvindefodbold. Det er jo det man kalder hovedeventet her i warm-up. Det er fandme, det er lækkert. Let's go.